Ja, jeg vil lave et pusterør, hvor jeg kan sende en vanddråbe og en papirskugle i stykker. Så det vi starter med, det er, at vi klipper sådan en godt, jeg skal sige, 7 cm af her. cm lang. Sådan der. Og så ruller vi den, sådan det bliver til et godt gammeldags pusterør. Sådan der. Lige hjælper med en finger. Og så sætter vi et stykke tape på, så den holder sig. Sådan der. Og så klipper vi lige, eller river noget af her, sådan man kan bruge til kugle. Og så puster man ellers bare igennem røret. Det tænker vi, at vi også kan bruge med vand her. Hvor du bare lægger en dråbe ind, og så puster.